Ja, det her det er et telt, hvor 10 af de mange spejder, de sover inde side om side i kulde. Så lyder hårdt. Tag dem til presning, så der kan komme saft ud. Så. Ja. Vi har taget hen til IT-lokalet, hvor Jotien foregår, altså kommunikation med alle lande på internettet. Så lad os gå ind her. Det her det er selve IT-lokalet, hvor spejderne de sidder og kommunikerer med alle lande. Og man kan også som hende sidde og snakke med dem med headset. Men, ja. Se, jeg nu skriver på det. Så vi har fundet nogle æbler, og vi vil se, om de virkelig er så gode, som rygterne siger. Så. Ja, de er i hvert fald gode. Vi vil sige tak for denne gang, og vi håber, I kan lide vores lille reportage om Yoti. Vi ses.